den har jo fundet sted over på Stortorv, og alle danskere i hele landet har haft mulighed for at stemme. Der er blevet gjort opmærksom på det i massemedierne på Facebook, så der er ikke nogen, der har haft en undskyldning for ikke at møde op og stemme og gøre deres demokratiske pligt, og så vi kunne få en høj valgdeltagelse, og det har vi også fået. Der er 100 mennesker, der har stemt. Så det kan vi godt lige klappe for. Og hvad var det så, vi skulle stemme om? Ja, det kan jo nogle gange være lidt svært at helt finde ud af, hvad det egentlig er, der skal stemmes om. Men der var altså mange ting her, man skulle prøve at sætte sig ind i. Mange formuleringer, som sikkert også kunne have været anderledes. Men nu var det engang, som de var. Det handlede altså om Mette Frederiksens største fejl som statsminister i forbindelse med corona. Og der var nogle formuleringer, som vi myndigheder havde formuleret. Men der var også mulighed for, at man kunne lave sine egne formuleringer. Og nu løber jeg lige igennem, hvad det var, man kunne sætte kryds ved. Og så skal I bagefter høre, hvilken fejl, der var den største. Man kunne sige, at Mette Frederiksens største fejl som statsminister under corona, det var den ulovlige aflivning af alle mink i Danmark. Man kunne også mene, at det var, at nedlukningen i december 2020 kom for sent. Der er helt sikkert nogle mennesker, vi ikke fik reddet ved den anledning. Man kunne også mene, at det var kravet om coronapas for at gå på arbejde. At det var den største fejl. Man kunne have den holdning, at det var det udsagn, som ligesom åbnede ballet fra statsministerens side, at et hvert dødsfald er en tragedie. Et meget, meget... Det er et udsagn, der har store konsekvenser, kan man sige. Meget omfattende udsagn. Det er ligesom en dybtgående holdning til liv og død, der blev udtrykt der. Man kunne også mene, at den største fejl var udskamningen af de uvaccinerede. Der blev råbt ja. Man kunne også mene, at det faktisk er den største fejl, at det ikke lykkedes at indføre vaccinepligt her i landet. Ja, man, der er jo mulighed for at tænke forskelligt om de her ting. Og så kunne man endelig mene, at den største fejl var at hæve alle restriktionerne på et tidspunkt, hvor smittetal og indlæggelsestal og dødstal var tårnhøje. Og hvis ikke man synes, at nogle af de her formuleringer, som vi myndigheder var kommet frem til, var gode, så kunne man også selv skrive på sin stemmeseddel, hvad der var den største fejl, og sætte sit kryds ved det. Og det er der nogen, der har gjort. Der var nogen, der mener, at den største fejl var, at der blev løjet så meget i det hele taget. Der var nogen, der mente, at det er den største fejl, at de pressemøder, vi har været vidne til, har været aftalt spil. Der er nogen, der har formuleret det sådan, at det at presse befolkningen til at deltage i et medicinsk eksperiment, var den største fejl. Yeah! Nogen har formuleret det sådan, at det, at man kunne bilde folk ind, at corona var farligt og vacciner var sikre. Og så er der nogen, der er gået lidt videre end bare til corona og har formuleret det sådan, at Mette Frederiksens største fejl har været at støtte krigen i Ukraine med våben. Og den sidste formulering udefra var så ganske enkelt crimes against humanity. Så, nu bliver det spændende. På tredje pladsen med 19 stemmer kom... Undskyld mig lige et øjeblik. Har folket ment, at den største fejl, altså på tredje pladsen, den tredje største fejl var den ulovlige aflivning af alle mink i Danmark. Giv en hånd til tredjepladsen. Jeg havde faktisk troet, at den ville komme på første plads. På anden pladsen, altså den anden største fejl ifølge folket, så var det kravet om coronapas for at gå på arbejde. Den har fået 24 stemmer. Den allerstørste fejl, Mette Frederiksen har begået som statsminister under corona, er ifølge den danske befolkning, repræsenteret ved 26 stemmer, udskamningen af de uvaccinerede. Tak til alle, som har afgivet deres stemme og på den måde værnet om vores folkestyre og demokrati her i Danmark. Tusind tak for det. Og så skal vi høre dagens sidste tale.
Det er ingen ringer end Asbjørn Børgaard, som er kommet hele vejen fra Aalborg. Asbjørn, værsgo at komme herop, og lad os høre, hvad du har på hjertet.